Det er så ofte det her vejr, man møder på Færøerne, tror jeg. I hvert fald, hvad jeg har set indtil videre. Det kan være meget værre end det her, så egentlig er det meget fint i dag. Jeg har siddet udenfor og spist frokost nede ved Skansen. Ja, havde også kaffe med og sådan noget. Men nu vil jeg egentlig gerne med bussen hjem, men jeg ved faktisk ikke, om de går på helligdag. Ja, jeg må se, om Google kan hjælpe mig lidt der, eller jeg skal have gang i benene og gå hjem igen. Min telefon løb faktisk lidt tør for strøm, men jeg har sådan en ekstra powerbank med. Jeg skal bare huske at have nogle flere med af dem, tror jeg, fordi jeg bruger rimelig meget Google og sådan noget til at finde vej. I hvert fald her i starten. Så jeg har nu aldrig været god til at finde vej. Så ja, men man kan se. Det kan også være, der er nogle danskere bag ved mig, så jeg stopper lige her. Jeg synes, det er lidt pinligt måske. Jeg har ikke helt vendt mig til det.